forestille dig scenariet. Du går ind på Instagram. Ingenting. Du går ind på videnskab.dk. Nada. En lille hundevideo. Nixon. At du skal lige have togtiderne på DSB. Pis væk. Intet internet. Nogle steder. Overhovedet. Hvad sker der? Se med og find ud af, hvad der sker, hvis internettet forsvinder. Og kan det ske i virkeligheden? For at finde ud af, om internettet kunne forsvinde med et snuptag, er vi nødt til at få styr på, hvad det helt præcist er. Udover at være et sted fyldt med kattevideoer og et subreddit med over 127.000 medlemmer, dedikeret til at have overvægtige æren, så er internettet også et gigantisk computernetværk. Et netværk, som i sig selv består af mindre computernetværk. Men det, som de fleste genkender som internettet, er i virkeligheden World Wide Web. Opfundet i 1989 af ham her, for at gøre internettet nemt at bruge ved at lave standarder for, hvordan information, som noget helt nyt, kunne deles med hjemmesider og links. Vi kan illustrere det ved at gå ind på en hjemmeside. Det her er en URL, den digitale hjemmeadresse for vores hjemmeside. Den første del af adressen viser, at vi bruger HTTPS-protokollen. Det fælles sprog, som computere, telefoner og køleskabe på internettet bruger til at tale med hinanden. De tre W'er viser, at det er adressen på en hjemmeside. Det her er domænet, opdelt i et underdomæne og et topdomæne, og til sidst en specifik underside. Vi sender adressen til vores internetudbyder, hvor den føres igennem en DNS-server, internettets adressebog. Domænet svarer nemlig til kun at skrive et navn på en konvolut. Den fysiske adresse på internettet er IP-adressen. Hvis vi slår op i DNS-serveren under .dk-domæner, får vi den her IP-adresse. DNS-systemet gør, at du ikke behøver at huske lange rækker af tal for at bruge internettet. Med IP-adresse kan vores browser nu sætte kurs mod webserveren, hvor videnskab.dk bor. Lad os sige, at det er Belgien. Og det er her, hvor internettets størrelse bliver tydelig. Forskellige internetudbydere med deres egne netværk. De forskellige netværk bliver samlet i Internet Exchange Points, eller Internet Knudepunkter. Samtidig forbinder tusindvis af kilometer af kabler på havbunden verdensdelene. Det udgør det, som bliver kaldt internettets ryggrad. Et komplekst netværk af fiberoptiske kabler, hvor internettrafik farer rundt med svimlende hastigheder. Det giver os mange veje til Belgien. Men lad os først tage en tur til det danske internetknudepunkt i Ballerup. Derfra videre til Blåvandshuk, en tur under vandet til Holland, og derfra videre til Belgien. Så efter en rejse på nogle millisekunder ender vores forspørgsel ved den belgiske webserver, som siger så gerne, og sender websiden retur til Danmark. Det var en længere forklaring, men med al den viden i bagagen, der straks smadrer internettet. Vi kan jo starte med at udlægge World Wide Web. Med mine overnaturlige hackerevner lukker jeg hele DNS-serversystemet, altså internettets adressebog. Det vil betyde, at du kun kan navigere internettet med IP-adresser, hvilket gør det praktisk talt ubrugeligt for almindelige mennesker. Men det er ikke helt så nemt, fordi flere hjemmesider kan bo på samme IP-adresse. IP-adresser, som i øvrigt også ofte ændrer sig. Uden DNS vil du heller ikke kunne stole på, om det her rent faktisk er videnskab.dk eller en kopi lavet af en hacker for at snyde dig. Og du kan selvfølgelig sige farvel til stort set alt, som du laver på internettet. E-mail, nyheder, sociale medier. Økonomien vil også blive rystet, siden danskere bruger 180 milliarder kroner om året på e-handel. Jeff Bezos, en af verdens rigeste mænd, som bygger sin formue på e-handel. Ja, han skal nok snart overveje at sælge en sportsvogn eller to. Men bare rolig. DNS er ikke en enkelt computer, som kan eksplodere i morgen. Det er et kæmpe netværk spredt ud over hele kloden, så det er praktisk talt umuligt. Så med mine overnaturlige hackerevner angriber jeg i stedet det rigtige internet. Det er en underdrivelse at sige, at alt vil gå i stykker. Lad os bare tage nogle af de store. Hospitaler mister adgang til patientjournaler, hvilket hurtigt kan koste menneskeliv. Økonomisk kaos selvfølgelig. Vores pengesystem er bygget op omkring internettet. Strømmen vil nok gå, fordi vores elnet bruger internettet til kritiske funktioner. Vindmøller for eksempel stopper det samme øjeblik, de bliver frakoblet internettet
af sikkerhedsmæssige grunde. Det samme kunne man forestille sig med brændstofspumper og naturgasledninger. De verdensomspændende forsyningskæder, der gør os i stand til at brødføde knap 8 milliarder mennesker, vil nok også hurtigt bryde sammen med katastrofale følger. Hvordan starter vi så Armageddon? På papiret simpelt. Vi skal bare klippe kablerne i global skala. Hvis vi for eksempel skulle stoppe ruten til Belgien fra før, er det ikke nok at udlægge det her kabel. Vi kan nemlig tage en af mange ruter over land, så det vil kræve noget nær civilisationsødelæggende katastrofer at ødelægge nok af internetinfrastrukturen til et totalt blackout. Noget, som I faktisk har set nærmere på i den her video om verdens undergang. Linket er nede i beskrivelsesboksen. Okay, selvom internet Armageddon ikke er lige om hjørnet, så er der nogle mere virkelighedsnære scenarier, som truer internettet og os allerede nu. Alt fra elkedler til kondomer kan tilgå internettet. Og fortsætter udviklingen, vil der i 2030 være næsten 30 milliarder devices på det, som bliver kaldt Internet of Things. Det er en hackers våde drøm. Ikke fordi de er interesseret i, hvor meget vand du koger, men nærmere fordi, hvis noget du ejer kan kontrolleres over internettet, ja, så er det en svaghed af dit netværk, som kan udnyttes og kontrolleres. Så selvom internettet ikke bliver slettet af en hacker, så udgør det en trussel mod vores allesammens mulighed for at bruge internettet frit og sikkert. Et eksempel er Mirai-malwaren. Udstyret med en liste over de mest brugte logins, hackede en gruppe hackere 100.000 vis af smart devices, som de samlede i en hær af bots, som de kontrollerede. Hæren af bots blev brugt til et såkaldt DDoS-angreb på internetvirksomheden Den, der fuldstændig overbelastede de DNS-servere, som firmaet står for. Resultatet var, at hjemmesider som Twitter, Netflix og Airbnb gik offline for en stor del af internetbrugerne. Men i fremtidens smart hjem, så kunne en hacker også tage din smart termostat som gidsel, betale løsesummen eller at lukke for varmen om vinteren. Hele internettet bliver nok ikke slettet i et hackerangreb, men faktisk bliver internettet aktivt slettet lige nu, mens du ser den her video. Men du tænker nok ikke over det, fordi det bliver erstattet af et nyt internet. DR's forside ser jo ikke længere sådan her ud. Og hjemmesider og sociale medier kommer og går. Der er nok ingen af jer, som har hørt om pounds.com. Og hvad så, hører jeg sige bag skærmen. Jo, vi lever på godt og ondt en stor del af vores liv på internettet. Så det er vigtigt materiale for forskere, som vil undersøge fortiden. For internetforskeren Niels Brygger, der hjalp os med den her video, så svarer det lidt til at læse en bog. En bog, som ændrer sig konstant. Sådan både titel og første kapitel er blevet udskiftet, før du er halvvejs. Internettet bliver opdateret hele tiden, så verden over kæmper internetarkiver for at sikre, at forskere om 10, 20 eller 50 år får en chance for at blive klogere på fortiden. I Danmark har vi det danske webarkiv på Det Kongelige Bibliotek. Siden 2005 er hele det danske internet blevet gemt 4 gange om året. Og vi mener alt. Alle nyhedsartikler, artroprofiler, madlavningsblogs. Ingen ved, hvad fremtidens internethistorikere har brug for, så der gemmes alt, hvad der kan gemmes. Hvis du gerne vil vide, hvor meget noget betyder for dig, så skal du bare tænke over, hvad der vil ske, hvis du mistede det. Internettet kan ikke forsvinde med et snuptag, men måske vil det være meget godt, hvis vi bliver bare lidt bedre til at passe på det. Hvis vi ikke gemmer internettet, så vil store dele af vores historie være et stort sort hul for fremtidens historikere. Og spørger du Nicola Draconi, som hjælper os med den her video, så har vi brug for en kulturændring omkring, hvordan vi alle sammen tænker på cybersikkerhed. I en fremtid, hvor både din bil, babyalarm og din elpærer kan hackes, så kan den digitale revolution hurtigt blive digitalt mareridt. Tak fordi du så med. Hvis der er flere vilde scenarier, som I gerne vil have os til at undersøge, så skriv dem nede i kommentarfeltet. Og hvis I mangler noget at se, så har vi også lavet den her video om, hvorvidt en AI kunne stjæle mit arbejde.